Okay, vi har nogle forskellige kort her. Så får jeg dig til at sige et tal mellem 1 og 10. Jeg kan bare sige et tal mellem 1 og 10. 8. Okay, det er det 8. kort. Så skal jeg så have dig til at tage og vise til kameraet. Ja. Okay. Det er jo dit kort her. Dit kort, det var klør 8. Nej. Rød konge. Klør 3. Rød 4. Jeg er der 5. Rød 6. Så bare 7. Rød 8. Klør 9. Og 10. Ja. Nå, ej, det vidste jeg godt. Ja. Det vidste jeg godt. Prøv at se, for jeg hjemmefra, der tog jeg faktisk en kort med her.